I den her video om kombinatorik del 3, der vil jeg kigge lidt på begreberne permutationer og kombinationer. Og jeg gør det med udgangspunkt i en opgave eller et eksempel, hvor vi antager, at vi har de første 5 bogstaver i alfabetet, altså A, B, C, D og E at vælge mellem, og nu er det vores opgave at udvælge 3 af de her bogstaver. Og så er spørgsmålet, det man kan være interesseret i, er på hvor mange måder kan man egentlig foretage det her valg af 3 bogstaver blandt de 5 muligheder. Og en illustrativ måde at gå i gang på, det er ved hjælp af tiltræk, som jo vi tidligere har set er en meget systematisk måde at opskrive muligheden på. Men vi har jo også set, at det er en temmelig langsommelig måde, og det ofte vokser fuldstændig ud af proportioner. Så det er egentlig mest en god måde til indlæring til nogle generelle måder at beregne de her antal tænkelige muligheder. Så hvis jeg vil gå i gang med at opskrive alle mulighederne af 3 bogstavskombinationer blandt de her 5 muligheder, så vil jeg jo starte med at vælge det første bogstav, og der har jeg jo ligesom A, og så skal lige have en pin på. Vi har A, B, C, D og E at vælge mellem til det første bogstav. Til det næste må der jo så ligesom være de resterende, så hvis jeg har valgt A som nummer 1, så må der jo så være 4 muligheder til det næste. Og hvis jeg har valgt B, er der tilsvarende 4 muligheder til det næste, og C og så fremdeles. Så hvis jeg har valgt A, så vil jeg jo så kunne vælge blandt B, C, D og E til næste gang. Hvis jeg har valgt B, så vil der være A, C, D og E, og tilsvarende med de andre her. Godt. Så nu har jeg valgt opskrevet muligheden for de første 2 bogstaver. Så skal jeg vælge det tredje bogstav. Så hvis jeg har valgt A og B så, som det tredje bogstav, så har jeg jo så C, D og E at vælge mellem C, D og E. Hvis jeg har valgt A og C, vil der så være B, D og E, og så fremdeles. Yes, så nu har jeg altså lige færdiggjort det her. Og I kan se, at det blev hurtigt en smule knidret, og det er stort, og det er svært at have plads til, kan man sige. Men egentlig er det systematisk og nemt at gå til, og alle mulighederne står her, hvor jeg har fremhævet nogle stykker. For eksempel er der A, B og C her. A, D og B vil være her. Vi kunne have en B, A og C hernede, og en A, E og B, og så videre og så videre. Så man kan sige, at alle kombinationsmuligheder, alle forskellige kombinationsmuligheder står her, og I vil sige tæller sammen, så kan I se, at der vil være 60 forskellige muligheder her. Det man dog også ser, det er, at ligesom jeg illustreret nogle af, det er, at der er mange af grupperingerne, kan man sige, der består af de samme bogstaver, og mange af de her 3 grupper, som består af de samme bogstaver, for eksempel er A, B og C, B, A og C, C, A og B, det er jo de samme 3 bogstaver, nemlig A, B og C, der indgår. Men de er i forskellige rækkefølge tilsvarende, kan man sige, at B, A og C, undskyld, A, D og B, som jeg har skrevet op her, og D, B, A herhenne, det indeholder også de samme 3 bogstaver, men i forskellige rækkefølge. Så undskyld, i tilfælde af, hvor man siger, at rækkefølgen har betydning, så er der altså tale om, så vil A, B og C og B, A og C altså være forskellige grupper. Det vil være forskellige kombinationer. Det kunne jo være, at første position var guld, og anden position var sølv, og tredje position var bronze, så betyder det jo i høj grad noget med rækkefølgen. Så vil A, B, C jo klart være en anden rækkefølge, eller en anden kombinationsmulighed end B, A, C. I det tilfælde, hvor rækkefølgen har betydning, så snakker man om permutationer, og det skal jeg nok lige komme ind på igen. Så det vi ser, det er, at der vil være 60 muligheder her. Så det kan simpelthen, I kan simpelthen tælle dem op, hvis rækkefølgen har betydning, så altså grupper, der består af de samme 3 bogstaver, det er altså forskellige grupper, fordi de står i forskellige rækkefølge, så rækkefølgen har betydning. Der vil I kunne tælle op, at der er 60. Og det er selvfølgelig tungt, hvis man skulle opskrive på den her måde. Det kan være illustrativt, men temmelig tungt, og særligt hvis der kom flere bogstaver, så vil de hurtigt stikke rigtig meget af. Vi skulle prøve at tænke lidt over, hvordan vi er nået frem til de her 60 forskellige kombinationer her, eller permutationer. Jamen, så ser vi, at vi skulle udvælge 3 blandt de 5 bogstaver, og på første valg,
Der vil der jo være 5. Vi havde jo A, B, C, D og E. Alle 5 at vælge mellem. Når vi så havde valgt den, så var der jo 4 muligheder til den næste, og 3 til den tredje og sidste bogstav. Så vi ser altså, at vi har 5 gange 4 gange 3 muligheder, som netop er alle 60. Og det er alle de 60, jeg har opstillet her. Så det er egentlig den måde, man kan udregne det på. Men lad mig lige et lille trick. Lad os nu sige, at vi vil udvælge, eller opskrive, eller finde ud af, hvor mange, hvis jeg skulle have valgt mellem 20 bogstaver, skulle udvælge 13. Jamen det vil så være 20 gange 19 gange 18 gange 17 og så videre, helt ned til, så der skulle man gå tilsvarende 13 ned. Og det er en lidt bøvlet måde at skulle udregne på, så der kan vi med en smart måde få fakultetsfunktionen ind, som vi har kigget på tidligere. Så hvis jeg lige prøver at udregne de her 5 gange 4 gange 3 på en anden måde, jeg kunne lige så godt sige, at det var 5 gange 4 gange 3 gange 2 gange 1. Det var lidt for meget, ikke? Men hvis jeg nu dividerer det med 2 gange 1, så vil man jo kunne forkorte 2 gange 1 ud. Så det her, det vil altså være det samme. Og hvorfor var det nu lige smart at gøre det her? Det virkede lidt bøvlet. Jamen det var fordi, det her, det er det samme som 5 fakultet, det der står i tælleren. Og det der står her i nævneren, det ville så egentlig være 2 fakultet. Så I kan godt se, de 5, hvor de kommer fra. Hvor kom 5 egentlig fra? Jamen det var fordi, der var 5 bogstaver at vælge imellem. Så man kan også sige, at det her, det er 5 fakultet. Så det er nemt at se, hvor det kommer fra, de 5 fakultet. Hvad så med de 2 fakultet? Jamen, man skulle jo vælge, ud af de 5 mulige, skulle jeg jo vælge 3. Så de 2, det er jo så, 2 fakultet kommer som 5 minus 3 fakultet. Altså, de til oversblevende, kan man sige, når vi er udvalgt på de 3 pladser. Så det her, det vil man kunne udregne som 5 minus 3 fakultet. Så det kan synes lidt tåbeligt, men i stedet for rigtig mange indtasten, så fordi fakultetsfunktionen er indbygget i lommeregneren eller værktøjet, så vil det være en langt hurtigere måde at udregne det her på. Det skal jeg prøve lige, når vi generaliserer det her lidt senere. Så meget nu er vi nu altså frem til, at der var 60 mulige permutationer, 60 mulige måder, hvorpå man kunne udvælge 3 elementer, 3 bogstaver ud af 5 mulige bogstaver. Hvor rækkefølgen har betydning. Det vil altså sige, at hvad der står på position 1, 2 og 3 har betydning. Hvad nu hvis man sagde, jamen det har ikke betydning. Så med andre ord A, B og C og C, A og B, det er bare den samme gruppe. Så rækkefølgen har nu ikke betydning. Så kan I se, så er der jo langt færre unikke, kan man sige, rækkefølger eller opskrivninger her. Og I kan jo eventuelt lige pause videoen, gå det hele igennem. Hvis rækkefølgen ikke har betydning, hvor mange vil der så være? Altså hvor mange kombinationsmuligheder, som man kalder det, er der så? Ja, der vil i hvert fald være temmelig mange færre, for vi har jo allerede set, at mange af dem er jo sådan gennemgangergrupper. Det består af de samme 3 bogstaver, bare i forskellige rækkefølger. I kan selv lige pause videoen til efter. Tænk lidt over det. Det, I vil nå frem til, det er, at der er 10. Der er 10 forskellige grupper. Så for eksempel en gruppe er A, B, C, som er skrevet. Den lige ved siden af A, B og D vil være en anden. Men vi ser, at A, B, C, den går jo igen som B, A, C senere. Og A, B, D går jo igen som en A, D, B senere osv. Så A, B og C og A, B og D er unikke. Men så kommer der ligesom nogle genganger af det samme, kan man sige. Så A, D, B er ikke ny, og B, A, C er heller ikke ny. Så igen, hvis I tæller efter, så vil I se, der vil være 10 ligesom forskellige kombinationer af 3 bogstaver blandt de her 5 mulige. Og hvis man skulle prøve at regne det, eller prøve at tænke sig lidt om, jamen der kan man sige, ud af alle de her 60 opskrivninger af de her 3 bogstavs rækkefølger, jamen der er jo rigtig mange af dem der igen. For eksempel har jeg taget plukket alle dem ud, der indeholder A, B og C. Så vi har en A, B, C, vi har en A, C, B, så har vi en
BAC og en BCA, der kom en CAB og en CBA. De sidste er der ikke nogen af, for det indeholder i hvert fald bogstaven D og E. Så det her, det er de seks forskellige, kan man sige, udgaver af bestående af de tre bogstaver A, B og C. Og hvorfor er det lige, sådan er det, vil det også være med de andre bogstaver. Så A, B og D, vil den gruppe af tre bogstaver A, B og D, de vil også indgå i seks forskellige kombinationer. Fordi tre bogstaver, hvor mange kombinationsmuligheder, på hvor mange måder kan vi sætte det i rækkefølge, det har vi jo faktisk tidligere kigget på, det er jo netop tre fakultet, 3 gange 2 gange 1, altså seks muligheder, hvorpå man kan sætte tre bogstaver i rækkefølge. Så det her, grund til, at der er 10, altså en sjettedel af alle rækkefølgerne, af de 60, jamen det er faktisk, at det er U60 divideret med 6 her. Eller 60 divideret med de 3 fakultet, kan man sige her. Så der er en sammenhæng mellem antallet af permutationer og antallet af kombinationsmuligheder. Og generelt kan man opskrive det med nedenstående formler her. Så permutationer. Så man skal vende sig til brugen her. Men antallet af måder, som man kan udvælge R-elementer fra en mængde bestående af N-elementer, hvor rækkefølgen har betydning, det her det kaldes antal af R-permutationer fra en N-mængde. Og man har den her forkortelse, at det er PNR. Okay, så igen, at udvælge R-elementer fra en mængde bestående af N-elementer. For eksempel udvælge 3 bogstaver fra en mængde bestående af 5 bogstaver, eller udvælge 7 elever fra en klasse bestående af 26 elever, eller noget af den her stil. Hvis rækkefølgen har betydning, det betyder altså noget, hvem der bliver udvalgt først, næst, på tredjepladsen osv. Hvordan udregner man så antallet af rækkefølger? Jamen det gør man ved den her PNR. Det vil være N fakultet divideret med N minus R fakultet. Lidt ligesom jeg prøvede at illustrere den her måde, man kunne udregne her med vores bogstaver, de der 60, at det var 5 fakultet, for der var 5 bogstaver divideret med 5 minus 3 fakultet, at det var lidt en smart måde, man kunne få fakultet med ind i. Så generelt antallet af permutationer, og det er nok ikke den, vi skal bruge allermest, antallet af permutationer. Men det her, det udregnes altså på den her måde, og det er kodet ind i de fleste, eksempelvis GeoGebras kasse, der er det kodet ind som en kommando, så man ikke behøver at bruge formen direkte. Det vi ofte også skal bruge, det er antallet af kombinationer. Okay, så man siger, at man skal egentlig bare have udvalgt 3 bogstaver. Rækkefølgen har ingen betydning, så A, B og C og B, A og C, det er faktisk ikke 2 forskellige muligheder, det er den samme mulighed. Igen, hvis jeg bare skal have udvalgt 4 i en klasse til at skal rydde op efter time, så er det ikke vigtigt, hvem der bliver valgt først, næst osv. Så den skal vi ofte bruge. Det kalder man antallet af kombinationer. Så antallet af måder, hvor man kan udvælge R-elementer fra en mængde bestående af N-elementer, hvor rækkefølgen ikke har betydning, det kaldes altså antallet af R-kombinationer fra en N-mængde. Lyder lidt fint. Det betegnes KNR i de fleste henseender, og man udregner den på følgende måde. Vi så, der var en sammenhæng til antallet af, så jeg kan lige, nu skriver jeg bare lige den form, vi normalt vil opskrive. Så det er N-fakultet divideret med N-R-fakultet. Det her, det er jo antallet af permutationer, altså formen lige ovenover. Men det skulle så divideres med antallet af måder, hvorpå man kunne sætte de her R-elementer, er udvalgte elementer i rækkefølge. Så det kan man skrive sådan her. Så det her, det er sådan set, kan man sige, formen, og den er kodet ind. Den er lidt træls at bruge direkte, en lille smule træls at bruge direkte, men den er kodet ind i mange kasseværktøjer, eksempelvis GeoGebra. Det man lige i parentes bemærker, kan nævne, at det er det samme som PNR divideret med R-fakultet. Så det er egentlig antal af permutationer divideret med antal måder, hvorpå man kan stille de R-elementer i rækkefølge. Men anyway, det her det er sådan set nogle lidt færdige formler. Så jeg håber, man har fået et indblik i det her med at prøve
og opskriver lige rækkefølge, hvad de går ud på, og at tælletræer er en illustrativ måde, men jeg håber også, det er illustreret, at det selvfølgelig ikke er